gjorde jeg bare ikke det der. Hvad gjorde du ikke? Jeg ramte den. Du fik det til at lyde som om det var en skidt ting. Nej, nu skød vi ham også ud af den. Det var bare, jeg havde for ikke regnet med det. Må jeg ærlig indrømme. Hej allesammen, Axel her fra Rød Grøn på Flødgamers, og vi er tilbage i Battlefield 4. I denne omgang, der spiller på Wavebreaker, jeg spiller sammen med Henrik, og vi spiller Carrier Assault. Jeg løber som support med et våben, der hedder et RPK-12, som er en light machine gun, men det er en af de rigtig lette af dem. Jeg løber med PKAS, holographic, no accessory, no barrel attachment, og så vertical grip. Husk at give videoen en like, hvis I kan lide den, og få en foretrukne, hvis I kunne tænke jer at se den anden gang. Og enjoy! Lad os prøve at se, om vi kan tage resten af det herinde. So, yes, next. Electronic systems just got reached. Yep. Now, he is being taken. The he is being taken by the enemy. Ja, yeah, der er et eller andet. He is being taken by us. Det er der en dernede. Ja, jeg så ham. Han healede den ene, og så... Ja, han... Ej, attack boat! Jeg troede, det var attack boat, men det var bare en users 12. Jeg døde af en attack boat. Nå, spawn på F. Lad os holde F til at starte med, så. Så pres mod E, eller hvad? Ja, nu skal vi lige... pas på, bag dig. Au. Der. Så der er en eller anden løber rundt med den der fucking battle pickup sniper, der bare nakker i et skud. Det er flabet. Er du stadig i live? Yeah, jeg fik en! Au. Hvis vi mister F, så er vi fucked. Oh, det var ikke godt det her. Det var et skodspawn. Slå to ihjel, ja. Det var mere held end forstand. De havde ikke set mig, tror jeg. Okay, hvad fuck gør vi nu? Okay, så skal vi vente på, at de overtager D, og så skal vi bare spawne ind på D, så de får en support lige med det samme. Ja. Hvis de når at overtage den, det gør de. Fordi at, så kan vi godt nå at begynde at gøre noget skade igen, fordi de er stadig helt over ved F alle sammen. Like that. Then we are here. Det var en radiator, Axel. Det var ikke en fjende. Dernede. Fuck. Dernede. Gemmer mig lige ind ved radiatoren. Jeg har lige fået reflect af. Nice. Det vil jeg helt klart bruge. Det er faktisk det sekund, jeg bruger. Nej, jeg bruger det andet. Men i en periode bruger jeg... Og de står lige derude. Rigtig mange dør for groft derinde. Nå, du var måske slet ikke ved mig. Virkelig. Kom væk. Ej, jeg kommer ind i et andet lille lortrum. Hvis du fisk, så kan spawn på mig. Optik. Reflex. Oh yeah. Much better. Now I look like a professional. Oh, vi har airburst. Jeg var bange for at blive skudt for ryggen, nemlig. Åh, jeg vil ikke ind i det rum her. Hvorfor løber jeg hele tiden ind i det? Det er fjollet. Der. Så kan vi sætte, når vi bliver meget ned. Bliver meget ned. Fuck. Oh god. What? Bare steamroller også, rent meget. Synes jeg.
Pas på, hvis vi holder øje bagfra og alt muligt her lige nu. Hvis du dækker den side der, så prøver jeg at dække den anden side herovre. Fordi når de også kan komme op fra her, det... Nå, der har vi heldigvis nok support. Er du stadig i lyd dernede, Henrik? Ja, ja. Ja. Jeg har 2 til at hjælpe mig. 3 til at hjælpe, så... Fint nok. Pas på, at de kan skyde igennem det der hul der. Jeg prøver bare at tænke over en måde, hvor jeg kan indlede stor skade på dem. Som ikke resulterer i min død. For jeg kan godt lide mit liv. Okay, vi har faktisk taget rigtig meget nu. Vi har taget alle de midterste punkter. Det er faktisk det, der bliver taget. Det bliver taget udefra. Åh, på den. Nå, life. Jeg kan godt lide radiator. Sygt laden. Smid du noget liv til mig? Ej, hvor du god til. Nå ja, men de der 200 ekstra point, jeg får for 8 healing. Ja. Au. Jeg løber bare lige herind og gemmer mig igen. Det lyder som en rigtig god idé af en eller anden årsag. Kommer han bare ind med en MP3 og nakker mig på prof. Nå, lige inden jeg spawner på dig. Okay, vi må bare spawne på F, hvis vi kan det. Nu kan jeg ikke lige se noget. Fordi... Ja, vi spawner bare E, hedder det. Og så rykker vi mod. D. Don't focus on me, focus on them. No. Okay. Der. Fucking god! Dante, han er sindssyg. Nej, så kommer han bare hen med en shotgun og skyder mig i hovedet. Det er irriterende. Hey, we got a friend to spawn on. Har vi fået en medlem af vores squad? Yeah. Jeg skal væk. Au. Uh-oh. That fucking airburst. I love it. Jeg glemmer bare altid, at den bruger sin arme ret hurtigt, og den tager lang tid at forny til. Og lade. Fuck, der kommer finder det op. Det er ham der igen. Ja, jeg gider det ikke. Ved du hvad, du må lege med en anden. Det gjorde han også. Fint nok. Og ham han legede med, han skulle om hjælp. Eller måske ikke. Din mikrofon er til sin. Jeg kunne godt bruge noget liv. Okay. Give me the medkit revenge. Jeg bruger mit våben til, hvad det er lavet til. Suppression. Vi skal over i E, kan jeg se. Eller bare nak dem, der er inde på E. Der var liv herovre. Nej, så forsvandt det. Jo, der er liv derovre. Really? Den er faktisk ikke værst, den her gun her. Der var ønsket, jeg havde et vertical grip til en eller anden. Det er gerne sådan, desto mere ammunition der i, desto mere regn til at suppress. Ja.
Vi skal til at borte. Lige nu skulle jeg bare lige skyde den retning der. Hej Henrik, den her dør, den er... Vil du ind? Kom her. Der er en lige ude på den anden side, den her fucking væg. De lever alle sammen rundt derovre. Assault rifle ribbon. Oh, bagfra, forfra, for siden. Det er fantastisk. Nå, skal vi borte deres skib? Næste gang vi dør. Jeg er død, så... Så der kan ikke gå lang tid før, at... Hvad er der high value tag? Nej, det er ham på sin kammerat. Nej, det er sgu ikke mig, der er high value. Det kan det ikke være. Så. Jeg ligger som nummer 17. Du kan spawne på mig, hvis noget er der. Hej, hej. Jeg har taget fællesskab. Okay, tag det stille og roligt, fordi de... Kom op, Henrik. Kom op, kom op. Det er ikke mig, der er dernede. Nå. Det er bare vores squad, der... Der leder charge. Han kører der, eller? Ja, ja. Og det er en motion port. Jeg er den gode support, der hele tiden ligger ammo ned. Det er fordi jeg er så vant til at være medic. Man skal bare bruge supportkassen ligesom medic. Så får du for meget XP. Du får meget bagfra. XP, og folk bliver meget glade for dig. Jeg er klar til at rykke ind. Ja, jeg prøver at komme nedenunder. Og det er du så også, kan jeg se. Jeg kan så godt lide at sidde bag den her over. Jamen, jeg regner nemlig med at rykke direkte ind, når den er åben. Fuck, fjendelig! Rigtig smart. Oh my. Det var de meget forberedte på. Hvem også? Nej, dem. Åh. Oh. Jeg så bare nogen, der kom bagfra, så blæger mig ned og græd. Du skal holde øje med bagved. Jeg troede, du gjorde det. Det er ikke længere. Nu er jeg i YOLO, men... Jeg tror bare, at det kan vi gøre nu. Jeg holder samme side som før. Og nu har jeg flere skud, så nu kan de ikke overrunne os. It doesn't matter. If we're gonna win this. Oh, we can easily win this. We won this. What a bad team. Jeg synes nu, de kæmpede godt og bragt inde i den der base der. And all the extra points. 2-1. Løj. Too bad Milo's dead. Der er en, der ser Russian Badger. Yeah.